Halløj og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag har jeg en meget særlig gæst med. Michael, der er kommet hele vejen fra det jyske her til Copenhagen Gym for at køre en solid podsession sammen med mig. Vi skal sådan set bare læne os tilbage, nyde showet, vi skal nok sørge for underholdning, og så kommer jeg til at lære Michael meget bedre at kende i løbet af videoen her. Fornøjelse. Jeg hedder Michael, og for dem der ikke har set mig eller kender mig, så var jeg jo nede i DFNA til VM i England i 2023 sidste år, hvor jeg gik hen og blev pro klassisk fysikatlet, så er det ikke nok? Det er nok. Det er simpelthen en hel verdensstjerne, vi er med i dag. Så, se hvordan verdensmester han træner. Lad os komme. Læg mærke til, at der ikke bliver brugt noget momentum af hverken Michael eller jeg, når vi laver den content-fase, altså laver overgangen fra excelsen til content-fase. Det er op, træk af helvede til, fjern momentum, et rent træk, og ikke noget med at bruge overkrop eller alt til at flytte vægten med. Kun rygmuskulatur. Det kommer til at være en kæmpe game, hvis jeg får i rygmuskulatur. Come on. Come on. Come on. Vi er faktisk blevet færdige med rygtræning for nu. Vi skal lære lidt skulder og lidt arme. Men der skal selvfølgelig lidt tips og tricks med i videoen her. Og der har været sådan en klassisk diskurs for nyligt. Ja, det er ikke for nyligt, lidt gamle studier, hvor man har refereret til i forhold til lige præcis lat leverage. Hvor de studier, der er blevet refereret til, der er blevet sagt, at man mister lat leverage, når man kommer over 130 grader skulderfriktion. Det er korrekt, hvis du laver supineret greb her. Men læg mærke til, hvis du lige gør sådan her, så kan du komme helt herop og stadig have masser af kontakt til din lat. Så lad være med at lave din, hvad hedder de, din straight arm pulldowns eller pullovers, eller hvad fanden du kalder dem, sådan her. Og vind din arm, eller hold et neutralt greb. Så kan du også komme helt herop og få masser af stræk på i din lat. Og lad være med at snyde dig selv på range of motion herop. Det er bare det. Hvad er vi nået til? Træningen er faktisk færdig nu, og vi er nået dertil, hvor Michael skal prøve at pisse mig igennem noget posering, så jeg kan finde ud af det, eller om det er helt siden af.
Jeg har stadigvæk lidt tid inden konkurrencen ligger den første i år. Jeg har øvet mig en lille smule. Jeg synes selv, det begynder at se fornuftigt ud. Helt sikkert på, at Michael lige kan justere lidt små ting. Vi skal også se Michaels form. Han er off-season. Vi vejer cirka det samme. Så det bliver meget sjovt at se, hvor stor forskel er på os. Vi blev færdige med at træne, vi blev færdige med at posere. Jeg håber, I har lært lidt, og jeg håber også, at I måske kunne bruge nogle af de cues, som Michael han gav her i forhold til posering. Jeg har lært det nyt, det var dejligt. Så kan jeg øve mig endnu mere på at blive bedre til deres posering. Tak for god træning, bro. Ja, for sent. Fornøjelse. Det var en sand fornøjelse. Ja. Jeg har hørt en rumor om, at Michael også kommer til poseringsseminar i Aarhus, så vi ser helt sikkert Michael en gang til om et par uger. Så det skal jeg glæde til. Har du gjort, skal du selvfølgelig huske at like videoen og subscribe til kanalen, ikke? Det betyder her meget, og det betyder også, at vi kan komme til at lave flere fede collabs med nice atleter og bare nice personer generelt. Ses i næste video. Ses. Peace.